Godmorgen, og velkommen til en ny video igen. Så er vi klar. Klokken er 8:30. Og jeg har lige kørt fruen på job. Jeg er stadigvæk ferie. Der er vind fra sydvest i dag, så sydkyst i dag. Nej, det var alt for... Det var sgu lige vildt nok i forgårs. Så jeg kører lige tværs over Sjælland her, for at nå en vestvendt kyst. Undskyld, østvendt kyst, altså. Så I følger med. Det er hyggeligt, I kigger med. Vi ses dernede. Jamen, så kom vi på kysten, og i forhold til i forgårs, hvor det simpelthen jord og hav stod i et næsten, så lugter det her altså bare havret. Men jeg fik jo 3 sidste gang, så det her bliver spændende. Der er lige sådan for... Altså, der er god vind, men jeg har den lige sådan, der kommer... Ja, sådan i sådan en halv ryg-agtigt. Så der er rimelig, ikke for mange bølger, men godt gang i vandet. Så skal lige passe, så får man ikke en skid i dag, men nu må vi se. Men når man kan få 3 fisk under sindssyge forhold, kan man så ikke få noget af også? Spændende. Det er altså skidespændende. Jeg har et nyt blink på i dag. En Savage Gear Særling i sådan en kårfarve. Jeg har faktisk ikke fisket med kår før, og det er meget, meget lidt i hvert fald. Så. Jeg har en sådan her, sådan fætter her. Sådan en fin en. Jeg har den i vane til i motoroil. Og der har der fået masser af fisk på den. Men ikke? Nu har jeg bare tanken om, at sådan efterår her og kår. Det lugter altså af fisk, det her vejr. Det gør det godt nok, det skal der være. Der er også fisk. Det er bare med at finde dem. Men som jeg sagde, så har fruen smidt på arbejde igen, så jeg har en bagkant, der hedder kører fra Østsjælland til Sydsjælland, og der skal være klokken 3, så er masser af tid. Og det her, det er en torsdag. Næsten det hele for mig selv. Der går lige 2 andre fiskere på pladsen, så det er sgu ikke så ringe. Alt er godt. Der er madpakke med, så vi skal bare have nogle fisk til at hugge på.
Jeg går her 20 minutter. Og jeg håber, det bliver godt her. Jeg tror ikke, den er krådet så godt. Ja, tak. Åh, fedt. Det var tidligt. Fin størrelse. Ej, hvor er den flot. Den er... Skal vi lige have et mål på den der? Fedt. Hold kæft, mand. Jeg har gået her 20 minutter. Hvad så? Skal vi lige have et hurtigt mål? Jeg får lige afkrået. Det er en flot en, der. Så var der sgu bonus på den nye særling. Så jeg får lige afkrået den der. Flot fedt. Det var sådan en særling der. 16 gram. Så nu er jeg lige gået ud samme sted. Det kunne være... Det kunne jo være, der var lidt større end 42 cm. Den er også lækker. Det er jo perfekt spisefisk. Total løseskæl. Lækker. Det var lige her. Jeg kan ikke rigtig huske indspændingshastigheden, jeg lige havde der. Jeg synes, min egen erfaring, det har så meget at sige på dagen. Jeg har før stået derude på et glas i et rev, der ikke ligger så langt herfra, som jeg kender ret godt. Og der ved jeg, der trækker fiskene. Altså, hvis man giver det nok tid, så kommer de næsten hver gang. Og jeg havde god tålmodighed den dag. Jeg tror, jeg stod ude på samme sted i et par timer. I hvert fald har jeg både skiftet af blik. Det tror jeg ikke engang, jeg gjorde. Så meget. Det var sådan en motor eller sandhild på 19 gram. Men det var først, da jeg begyndte at speedspinne, altså fuldstændig hjernedødt, som i fuldstændig hjernedødt. Altså, jeg kunne ikke køre det hurtigt, det så helt. Jeg havde kraftedet med sin griner ud, hvis man havde set mig der. Så han er helt fra den. Det gjorde jeg lige et par gange, og så sad der en modelsfisk. Så jo, indspillingshastighed. Jeg synes, det gør meget. Og hvad er det så lige, de vil have på dagen her, ikke? Langsomt, hurtigt. Det er ikke helt hurtigt i hvert fald på den her årstid, det tror jeg ikke. Eller er det? Nu kan jeg mærke det, du knalder dig ind lige om lidt.